Mit navn det er Sten Jørgensen. Jeg er ansat som håndværker henne på Katrins Mindes Teglværk. Vi er 4 fuldtidsansat hernede, som går og passer det, og dagen den går jo med at holde det hele ved lige og tage imod vores gæster. Og, jamen, det er jo et teglværksmuseum, som er blevet bygget op under et projekt i først i 90'erne, fordi at det hele var faldet ned, men bruger i kommunen dengang mente jo, at det skulle bevares, så det blev bygget op igen og har derefter blevet lavet om til museum, hvor vi også har rigtig mange andre aktiviteter i forbindelse med mange forskellige organisationer, der arbejder her omkring bruger jeg. Jamen hernede på Katrins Mindes Teglværk, der kan man opleve rigtig mange ting. Vi har nogle flot gamle bygninger, vi har en industrihistorie, vi har rigtig flot natur, vi lægger lige ned til vandet, så vi har faktisk alt, og hjertet det begærer. Jeg hedder Ingeborg Clausen, og jeg kommer fra Smøl, og vi har det, i denne her uge har vi det, der hedder det levende teglværk. Og det er et samarbejde mellem landsbylagene på Broerland og Katrins Mindes Teglværk. Der er aktiviteter, som foregår rundt omkring på teglværket, og det er alle sammen aktiviteter, som var kendt i 1900-tallet, 1920. Altså, vi prøver at gøre det så autentisk som muligt, dels i forhold til teglværket, som havde sin storhedstid deromkring århundredeskiftet, 1900-tallet, også fordi det giver en andet signal, når man går rundt i nogle autentiske dragter. Plus, at med de materialer, vi arbejder med, som er relevante i forhold til 1900-tallet. Man kan se pileflat, man kan se spinning, kartning, man kan opleve gamle lege, og det er specielt for børnene. De kan få historier ud, de kan lege med små teglsten, de kan få lov til at lege med ler. Der er stenstrygning og milebrænding. Der er et traktørsted, hvor man kan få kaffe og kage, saftevand. Man kan gå over i de gamle arbejderboliger nede ved stranden, og der er en, der sidder og syr små forklæder blandt andet, og en, der sidder og strikker også. Det er klart på grund af spejderlejren, fordi der kommer jo, ud over spejderne, er jo flere gæster i området. Og kunne vi give dem en oplevelse og profilere vores område, ville jo være fantastisk. Og hvis vi så kunne være så heldige, så det blev en succes, så vi kunne fortsætte det de næste år, så ville det jo være altid. Vi er et sted mellem 40 og 50 voksne frivillige i den her uge, og 10-15 børn, der er deltager. Altså vores ringovn, den blev bygget i sidste 1800-tallet, og er faktisk grunden til, at vi er her i dag. For hvis den ikke var her, så ville det ikke være noget af det hele Katrins Mindes Teglværk, fordi den er så unik, og en af de få dage tilbage også her i Danmark, så det er faktisk vores primus motor. Jamen den fungerer, at du har en kontinuerlig produktion, hvor du kan stille friske sten ind og brænde sten, og så faktisk brænder i en rundkreds, så du kan hele tiden holde den kørende frem for, at du skal bygge noget op og brænde det og pille det ned igen. Det har vi faktisk i forbindelse med skoleklasser, de kommer herned og prøver at lave deres egen mursten, lave mad på den gammeldags måde, stå og vaske tøj med deres egne hænder, så det har vi, ja, i forbindelse med skoleklasser, der har vi. De synes jo faktisk, det er rigtig sjovt at se, hvordan man boede dengang, hvordan man skulle arbejde, hvor meget man egentlig skulle knokle for at få mad på bordet. Det synes de faktisk er rigtig spændende. Ja, vi kan sagtens mærke en stigning på grund af spejderlejren. Det kan vi.